Hvad er motion? Motion er et engelsk ord, som betyder bevægelse. Det er en fysisk aktivitet, man udøver for at forbrænde kalorier og bekæmpe overvægt med. Eksperter råder til at bruge mindst 30 minutter hver dag på fysisk aktivitet. Der er mange forskellige former for motion. Det kan fx være styrketræning, hvor man mere fokuseret træner sine muskler. Der er også cardiotræning, som kan være løb, svømning, cykling, ridning osv. Sportsgrene, hvor man får pulsen op og sved på panden. Mad og motion. Mad og motion hænger uløseligt sammen, da det jo er et utroligt stort emne. Og vi vil kun lige fortælle kort om det. Kosten er en uhyre vigtig ting, at det er at leve sundt, for selvom man dyrker meget motion, men stadig spiser usundt, opnår man på ingen måde lige så gode resultater, som hvis man både spiste sundt og dyrkede meget motion, fordi man simpelthen ikke kan nå at forbrænde alle de unødvendige kulhydrater, lige meget om man dyrker meget motion. Som man også kan se på billederne, lyder et ordsprog er, at man bliver, hvad man spiser. Sundhed omkring motion. For det første mindsker det risikoen for sygdomme, og motion kan endda være mere effektiv end medicin. Motion er den mest effektive medicin, der findes overhovedet. Intet andet har så stor effekt på folkesundheden. For det andet er det en middel mod depression. I en nylig undersøgelse inddelte man 156 patienter med svær depression i 3 grupper. Den ene gruppe fik medicin, den anden gruppe fik motion, og den tredje gruppe fik både medicin og motion. Resultaterne viste, at gruppen, der kun havde fået motion, havde lige så stor reduktion i depressionssymptomerne, som grupperne, der også havde fået medicin. Umiddelbart var motion altså lige så effektiv som medicin. For de fleste er det et plus i humøret, at man ikke er syg, og dermed får motion også en effekt på det mentale velvære, uanset om man kan lide at motionere eller ej. For det tredje er det også en del psykisk fordele ved at motionere, da man får det bedre med sig selv og føler sig bedre tilpas i sin egen krop. Man bliver gladere og rarere at omgås som menneske. For det fjerde reducerer det markant risikoen for at dø tidligere, end man ellers er programmeret til. Ved at gå fra at være inaktiv til at være aktiv, sker der mindst en halvering af dødeligheden. Og for det femte forlænger det ens levetid. Jo mere man træner, jo længere lever man. Det er, hvad man har fundet ud af efter en stor befolkningsundersøgelse blandt 650.000 amerikanere. Det er blevet bevist, at dem, der træner 11 timer om ugen, lever i gennemsnit 2,7 år længere, end dem, der nøjes med ca. 2 timers træning om ugen. Skader og motion. Lægen Charlotte Børing har givet 5 gode råd om, hvordan man undgår skader. Træningen skal øges gradvist, ellers så risikerer man overbelastning eller en regulær skade. Og derfor øg kun træningen med maks 20% fra år til år, eller 10% fra en uge til en næste uge. Varierer træningen mellem flere discipliner. På den måde opbygges hele kroppen langsomt, og risikoen for overbelastning og skader er minimal. Og al træning bør tilrettelægges individuelt, da alle har forskellig genetik, kropssammensætning, træningsbaggrund og aktuel formkurve. Derfor er det de færreste mennesker, der slipper godt fra at bruge et træningsstandardprogram. Og lyt til kroppens egne signaler, undlad at tænke, det skal gøre ondt før det er godt, og tænk hellere, hvordan man kan træne resten af kroppen, uden at fortsætte den generende aktivitet. Og hvis du så endelig bliver skadet, så undlad at tænke total pause, men tænk i stedet for, hvordan at du kan opbygge den kropsdel, som er blevet skadet. Og der er det en god idé at få hjælp fra en dygtig træner eller en fysioterapeut. Der er lavet en undersøgelse, der viser, at motion skulle forøge risikoen for hjertesygdomme. Bouchard og hans kollegaer har gennemgået data fra 6 forskellige motionsstudier,
med i alt 1687 raske og sunde forsøgsdeltagere. I alle 6 studier fremgik det, at almindelig motion havde en negativ effekt på ca. 10% af deltagerne, og effekten bestod i, at værdierne på mindst et af følgende 4 parametre blev forhøjet, og det er noget, man sætter i forbindelse med hjertesygdomme. Blodtryk, insulinsniveau, kolesteroltal og triglycerider, som er fedtstoffer, der findes i blodet, hvorfra størstedelen stammer fra den mad, som vi spiser. Og ens for alle studierne viste resultaterne desuden, at 7% af deltagerne havde forhøjet værdier på mindst 2 af parametrene, mens der til gengæld kun var 1%, der havde forhøjet værdi på 3 eller alle 4 parametre. Clark Bouchard faldt tilfældigt over den negative effekt af motion, da han var i gang med et studie af, hvordan motion påvirker generne. Tendensen var så opsigtsvækkende, at han besluttede at sammenligne resultatet med andre videnskabelige motionsstudier lavet i USA og Europa. Og her viste det sig, at resultaterne var næsten det samme i 5 andre studier. Forskerne kender ikke grunden til de negative konsekvenser, og den danske Bente Klarlund har vurderet studiet. Hun er klinisk professor ved Institut for Ortopædi og Intern Medicin på Københavns Universitet og overlæge på Rigshospitalet. Hun mener, at studiet er mangelfuldt, og der ikke er blevet målt på nok parametre, og at der ikke var oplysninger om deltagernes førværdier. Hun siger også, at motion er farligt, og at man derfor hun siger også, at motion ikke er farligt, og man derfor ikke bør holde igen med det. Og selvom motion forældrer vores kroppe, anbefaler aldersforsker Tina Westewsen, at vi dyrker motion. Elitemotionister omsætter meget energi gennem mange år, og derfor forventes at ældes hurtigere end andre, da deres celler har været meget belastet. Men det betyder ikke, at man skal lade være med at dyrke motion, da det er godt for så meget andet. Det forhindrer sygdomme og dødsfald, der ikke skyldes alder. For eksempel for meget fedt om hjertet. Og fysisk aktivitet frigiver hormoner, der gør os glade, og motion har vist sig godt imod depression. Og selvom man er gammel, skal man bestemt ikke afholde sig fra motionen. Udstrækning og motion. Udstrækning kan ikke forebygge skader. De fleste undersøgelser tyder på, at udstrækning ikke har den store effekt på skadeforebyggelse og præstationsevnen. Når det kommer til skadeforebyggelse, er det nemlig langt vigtigere at varme op end at strække ud. Opvarmning skal bygges langsomt op mod det, du vil gennemføre i træning eller konkurrencen. Muskeltemperaturen skal i vejret, og det tager tid, 10-20 minutter cirka. Den præcise effekt af udstrækning indeholder en del videnskabelig usikkerhed, da der ikke er en videnskabelig bevist sammenhæng mellem reduceret muskelømhed og udstrækning, reducerede skader og udstrækning eller langvarig smidighed og udstrækning. Det skal dog også understreges, at den subjektive oplevelse af udstrækning for mange alligevel er positiv, selvom det ikke kan konstateres af videnskaben. Videnskaben har dog påvist, at du bliver smidigere af udstrækning og skrækøvelser, men bare ikke varigt. Forsøg har vist, at den forlængelse, der sker i musklernes bindevæv, kun holder sig kortvarigt, fordi strækøvelser giver en umiddelbart øget tolerance for en udstrækning. Efter udstrækning kan man altså komme længere ud i en yderstilling, før det føles ubehageligt. Ved en skade i musklen eller i senen skal du være ekstra forsigtig med strækøvelser. Årsagen til skaden er typisk for mange at få kraftige stræk. Kraftig udstrækning ville blot belaste det skadede væv endnu mere end forlænge skadeperioden. Ved en nyopstået skade bør skrækøvelser derfor udføres forsigtigt og inden for smertegrænsen. Vævet skal have hvile, så de fiberbristninger, der er sket, har mulighed for at blive genopbygget. Længere henne i skadeforløbet
kan du udføre udstrækning, som du plejer. Og hvis vi havde mere tid, så ville vi gå i dybden med mad og motion, og hvilke indvirkning det har på hinanden og på livet. Og motion som medicin i stedet for piller, og lidt flere forskellige motionstyper. Og så har vi en konklusion, og vi kan derfor konkludere, at motion er utrolig vigtigt for vores sundhed. Motion har også økonomiske aspekter, da staten for eksempel bruger mange penge og ressourcer på overvægt og livsstilssygdomme. Og derfor, hvis alle var noget mere fysisk aktive og spiste sundere, ville det nedbringe nogle af statens udgifter. Som kilder har vi brugt infomedia.dk, videnskab.dk, motiononline.dk, sundhed.dk.